ArtMoney er for dig, som vil være en del af en helt ny måde at tænke på. Med ArtMoney kan du skabe din egen unikke valuta. Alt du skal gøre er at finde dit kreative jeg frem. Her på siden har du tre muligheder. Som ArtMoney-kunstner skaber du et værk, som du kan bruge til at handle med i ArtMoney Shops, eller sælge videre til collectors f.eks. på artmoney.org. Som ArtMoney Collector kan du blive inspireret af de mange værker på artmoney.org. Du kan købe et flot kunstværk til din væg, eller bruge din ArtMoney som betaling i ArtMoney Shops. Som shop modtager du ArtMoney som betaling og bliver en del af en ny bevægelse, som skaber muligheder for alle. Join ArtMoney i dag.